praying in the moment, so we have to make do with what we have. Er der noget, jeg skal vide? Nej, altså, jeg kan bare lige lide, at han tænker 3-3-3. Ja, Simon Kjær. Ikke Henrik Kjær, men Simon Kjær. Gør du det? Nej, jeg tror, det er det. Ja, det er fint. Så det kan det godt være, at det bliver til at lave interviews samtidig, hvis det er herinde. Og så må vi bare lige alle sammen vente til, at de andre kommer ind. Nogle af dem har stabilister. Det er fint. Så det er bare lige sådan noget. Ja, hvor mange interviews til hver spiller? Danmarks Radio vil have Hjulmand og Simon. Og Simon og omvendt. Og så Smeichel til Lent og Kasper. Okay, fint. Og så UEFA. Ja. Vi gerne have Kasper. Og begge spillere, jeg har sagt, jeg tror kun det er én spiller, og så kan du vurdere dem. Eller vi kan vurdere. Ja, jeg har bare sagt max. 2 til hver af spillerne. Man kan sige, at det er okay, at de får, altså som sådan, det er jo til broadcasterne. Og russisk TV er for sent med deres fly, så de kommer ikke. Er det rigtigt? Ja. Nå, hold da. Okay. Ej, hvor er det varmt. Ja, det er varmt. Ja, skal vi... Hjulmand, vil du gå med? Tak. Jeg tror, det bliver kedeligt, hvis jeg er her alene. Ja, yeah, Mark, let me know when we're running. Ja, yeah, it's fine. No worries. We're set. Very warm. Welcome to this Match Day Minus One press conference. With us, we have our national team coach, Kasper Hjulmand, and he'll be available for questions after a short statement. And after a short break, we have our captain, Simon Kjær, and our goalkeeper, Kasper Schmeichel, with us. So please stay here after the break as well. Kasper, vil du indlede med et... optag til kampen i morgen. Ja, tak. Og hej alle sammen derude. Ja, først og fremmest sådan på bagkanten af sidste kamp, som var en på mange måder en fantastisk kamp. Stor taknemmelighed over den støtte, vi har fået i hele Danmark. Det var en rigtig, rigtig stor ting for os, og vi kan mærke, at den der opbakning, som er der, og som vi forhåbentlig også får i morgen og glæder os til. En rigtig, rigtig god præstation, men med 0 point, og det er jo det, vi, som jeg også sagde bagefter, er surrealistisk og lidt forbandet over. Nu drejer det sig om, at alt tid, vi har haft siden, har gået med at holde fokus på den her kamp mod Rusland. Heldigvis er resultaterne gået sådan, at vi med en sejr har en mulighed for at gå videre. Og det betyder, at alt fokus har været på det og er på det. Vi er meget målrettet, meget fokuseret, meget tændte, har stor kampgejst. Og på en eller anden måde er det ligesom om, at EM starter nu. Vi har en knockout-kamp foran os. Hvis vi vinder, har vi mulighed for at gå videre. Og det er ligesom en lidt mere almindelig situation, vi har. Vi er vant til at stå i situationer, hvor vi skal vinde. Og har det fint med det. Så vi glæder os til kampen. Vi skal op imod Rusland, som
når de spiller deres bedste fodbold, der er virkelig, virkelig godt hold. De har dygtige spillere, de er godt sat op, og har jo et resultat, når vi starter. Og som sagt har nogle topkvaliteter i nogle af de ting, nogle af de faser af spillere, nogle af de spillere har virkelig nogle våben. Og vi har stor respekt for Rusland. Det bliver en meget, meget svær kamp. Så vi har virkelig behov for den opbakning, som vi fik sidst. Vi har virkelig behov for et stadion, der gynger. Og til at animere os endnu en gang til at svinge os op til sådan en præstation, som vi leverede sidst. Og så skal vi have det sidste med, og det er at lave mål. Og det er klart, at det er vi opsatte på. Så alt i alt, så mangler vi sådan det sidste finish. Og det får vi i løbet af de næste timer. Og så er vi topklar til at komme ind i parken i morgen aften til forhåbentlig en magisk aften, hvor vi kan få taget til at lette igen. Og denne gang helst med en sejr som udgang. Men inden da, der skal vi fokusere på det, vi skal ind og gøre, og det vi opsatte på, og vi glæder os. Ja. And now please raise the virtual hand, and I'll let you ask questions. When asked in English, we'll answer in English, og når I spørger på dansk, så svarer vi på dansk. Og Mikkel, du kom først, så værsgo, du er på fra Ritzau. Tak for det. Kasper, jeg har haft besøg af Christian oppe i lejren. Kan du mærke, eller hvordan ændrede stemningen sig i lejren i, at han kunne komme tilbage på besøg, og gjorde det også noget for de forberedelser, I havde op til kampen? Altså, blev det hele lidt mere skærpet og virkelig det igen? Ej, jeg tror, det betød meget for dem, som ikke har set ham. Det er klart, specielt nogen, som har været tæt på, er det en ting at se på nogle videobilleder og på nogle optagelser. Noget andet, det er at gå hen og mærke ham og se ham i øjnene og tage fat i ham osv. Det tror jeg har været godt. Der er ingen tvivl om, at jeg synes også, at der er en lidt anden, stemning nu. Klart, men Men ja, det var godt at se Christian og familien, og det, jeg tror, for spillerne, for en del spillere, der var det meget vigtigt og en god ting. Godt, så tager vi det næste spørgsmål, og det er fra Paul Ferdinand fra Ekstrabladet. Værsgo, Paul. Hej Kasper, kan du høre mig? Det kan jeg i hvert fald. Jeg vil høre lidt, så jeg beklager, hvis det er for højt. Jeg vil høre lidt, hvis du kan sige et par ord om Simon Kjær som anfører, og måske særligt i forhold til det forløb, I har været igennem den seneste uges tid. Jamen, altså for det første, så vil jeg sige, at vi har et fantastisk hold. Jeg synes, vi har en helt vildt mange stærke personligheder på hver deres måder, og har reageret ekstremt stærkt. Gruppen har reageret stærkt til hinanden. Mange enkeltpersoner har reageret rigtig, rigtig stærkt på hver sin måde. Og Simon er jo en af dem, som virkelig... Det undrer mig jo ikke, jeg tror, jeg træder i karakter og viser igen, hvem han er. Det er sådan, Simon er, og det er jo fantastisk, den kraft og omsorg, Simon har vist. Og som sagt, så synes jeg, der er mange, der har gjort det, og Simon som menneske har virkelig, virkelig taget fat og har egentlig bare vist det store menneske, han er. Tak. Tak, Poul. Vi går videre, og Farsam fra BT, værsgo. Hej, Kasper. Hej, Farsam. Kasper, kan du fortælle lidt om det pres, der er på jer i forhold til, at I skal gå ud og vinde den her kamp, og hvad for nogle tanker gør du der i forhold til, hvor mange skal vide egentlig, hvad kampen står i de andre kampe osv., skal spillerne involveres osv.? Jamen, det er lidt mere et pres, som vi kender. Det er lidt mere at gå ud og spille en fodboldkamp, som vi skal vinde. Det er ikke nyt for nogen af os, og det er sådan set fint nok. Altså, vi har en hjemmebanekamp mod Rusland, og hvis vi vinder den, så kan vi komme videre. Det er skåret ud i pap, og det er vi klar på. I forhold til, hvad der foregår i den anden kamp, er det klart, at vi er med. Og det er klart, at vi spiller første halvleg, ser, hvad der sker. Og i løbet af anden halvleg kan der jo netop være nogle situationer, hvor jeg reagerer ud fra det. Og om der er ting, der skal forceres eller ej, ikke? Og det er vi selvfølgelig fuldstændig med på. Og det får vi talt igennem med truppen nu her de næste timer. Tak.
Then we'll take the next question from Ivan Sitkov. Ivan? Can you hear us, Ivan? Yes. Yeah, hello. There you are. Good afternoon, everybody. Just one question from Russia to Kasper. Coach, can you tell a little bit more about players you've mentioned in the Russian squad? Because you mentioned some players of excellent level or of a high quality. Can you point it out exactly? Whom do you mean? No, I think overall there's a lot of good players in Russia. I think overall there's high-talented players, young players, but also very experienced players. But of course, the signature of Zuba, I think Miranchuk, I've of course followed him also in Atalanta, and Golovin, who is a fantastic football player, I think. We'll see about Fernandes if he's there. But I think overall, Russian football is sometimes underestimated. I really think they have a high quality. When they play their best, it's absolutely high quality. We know the strength of this team, and we have to make sure that we do what we can. We will show our strength. We have the stadium, hopefully, with a full support. But I think the Russian team is a very strong, competitive team. And then we'll have the next question from Philip from Bild. Philip, can you hear us? Hi, Kasper. Guten Tag. I know that a lot of people in Denmark are still talking about this Soviet camp in 1985. Are you talking with your guys maybe about this when you are asking for a magical night tomorrow? And I know that it was a magical game in development of Danish football in the 80s. Thank you. Yeah, you're right. So that June 5th of 85 was a magical day in Copenhagen in Danish football. It was one of the best national games that has been played. But we haven't talked about that with the players. We are very focused on our game, what to do, set up the strategic, the tactical thing, and then give it all once again. I think we gave all against Belgium, and we have to do exactly the same. So history is not something we talk so much about. Even our own history, the past two games, we have created so many chances. All the stats looks like 6 points, and we have zero. So, you know, we have to deserve it. We have to go in again and do our best, and give everything on the pitch. So no, we haven't really talked about 85. We are talking about tomorrow. Så svinger vi over til et par danske medier igen. Først så er det Christian Ibsen fra TV2. Værsgo, Christian. Tak for det. Ja, Kasper, du nævnte lidt her. Altså, statistikkerne ser gode ud i topper. Statistikken, hvad angår flest afslutninger, flest indlæg. Hvad siger du lidt til det, og har du også tanker om, at måske skal ændre op foran for en tredje gang nu her i forhold til indlæg? Altså, kan det være en anden type, I skal spille mere på? Ja, nu skal jeg fortælle alt, hvad vi gør her. så det må du vente og se i morgen. Der er selvfølgelig nogle ting i vores spil. Der er utrolig mange ting, der er lykkes. Der er utrolig mange ting, som vi har gjort rigtigt. Men der er også nogle ting på den sidste del af banen, hvor jeg er sikker på, med nogle få justeringer, så vil vi... Nogle gange er det også bare det, der sker. Jeg synes, vi har gjort så mange ting rigtigt. Men de steder, hvor vi kan justere, de steder, hvor vi kan kigge på, om der er nogle ting, der lige kan gøres, og det har vi selvfølgelig kigget på. Vi er faktisk ikke sådan, at vi slår rigtig mange sådan store, høje indlæg fra brede positioner. Det har været lidt tættere på, og nogle bolde, flade bolde inde bagved. Og det er meget vigtigt. Og det kigger vi selvfølgelig på, hvordan vi kan få det sidste med. Men jeg mener, at det er små ting. Jeg mener virkelig, det er små ting, der skal til. Vi har mange dygtige offensive spillere, og man skal huske, at en fodboldkamp var 90 minutter. Der er 5 udskifter, og det handler ikke
altså det handler ikke kun om, hvem der starter. Det handler om, hvordan man spiller kampen, og også hvem der slutter på banen. Så en fodboldkamp er ofte 16 spillere og 90 eller 95 minutter. Så det skal man huske på, når man sætter sådan en kamp op, og når man vurderer den bagefter. Vi tager de sidste 2-3 spørgsmål, og vi indleder her med Jonas fra bold.dk. Jonas, værsgo. Hej Kasper. Hej. Kan du høre mig? Yes. Det er lidt i samme boldgade i forhold til de her statistikker i det hold, der har afsluttet flest gange til EM. Kan du sige lidt om sådan de afslutninger, og hvad det ligesom er et udtryk for? Der er 12 af dem, der er kommet inden for målrammen. Og om er det måske fordi, at chancerne ikke bliver spillet store nok, eller hvordan I ligesom går til det? Ja, nogle gange er det sgu helt ærligt sådan stolpe ud, ikke? Altså Martins hovedstød på trekantsamfundet, den er Courtois ikke i nærheden af, og der er nogle steder, hvor man siger, okay, vi har nogle flade indlæg, hvor vi 3 centimeter fra at få foden på, så er der mål. Og det er ikke engang et skud på mål, det står ikke i nogen statistikker, det står ikke engang på sådan nogle expected goal statistikker, når der er et flat indlæg, der ikke nås. Men der er også nogle situationer, hvor man godt kunne have spillet chancen større. Der er ingen tvivl om, at der er nogle steder, hvor vi taler om, at hvordan kan vi gøre tingene endnu større? Altså, vi ser for eksempel Kevins, hvor 19 ud af 20 spillere ville have sparket, hvor han tager den med sig og gør chancen endnu større for den næste. Og sådan. Altså, der er ingen tvivl om, at der er nogle steder, hvor vi selvfølgelig kigger på. Men altså, grundlæggende, så skal vi gå ud og gøre mere det samme, justere på nogle ting, kigge godt på lige den del af spillet, men ikke glemme alt det, der ligger bag, alt det gode, vi gør. Fordi det er fundamentet for, at vi har kunne afslutte så meget, som vi har. Altså vores presspil og intensitet, vores evne til at stoppe de angribere, som står dernede, vores forsvarsspil. Alt det der, det er altså fundamentet for, at vi kan komme op. Og hvis man kun siger, at nu skal vi bare afslutte, så mister man noget af det andet. Det er sammenhængende, og det er små ting, og vi skal nok få hul på den byld. Det er jeg helt sikker på. Tak. Så er det Jesper Ingemann fra Jyllandsposten. Værsgo, Jesper. Kan du høre mig? Det kan jeg. Ja, jeg vil lige høre dig lidt omkring, hvordan du vurderer sådan spillernes fysiske og hvad skal vi sige, mentale tilstand. De er jo alle sammen kommet fra rigtig mange kampe, og så kommer de ind i et, kan man godt sige, yderst dramatisk EM. Altså, hvor står de henne nu? Er der store forskelle i truppen? Min fornemmelse er, at vi har en trup, der er klar. Vi har en trup, som er klar til at gå ud og fyre den af, og vi føler ikke, at vi er færdige. Altså, vi på en eller anden underlig måde er det ligesom, om vi ligesom starter på en ny nu, men vi skal ikke hjem nu. Vi er klar til at gå videre. Vi er klar til at spille flere kampe. Så truppen ser fint ud. Der er virkelig nogen, der står og tripper, der er friske, og det er også det, jeg siger. Det er vigtigt at huske, at med den måde, vi spiller på, så har vi 5 udskifter. Det er vigtigt, at vi kan holde dampen oppe. Og det er lige så vigtigt, hvem der slutter kampene, som dem, der starter. Så nej, min fornemmelse er, at vi er et godt sted, og vi er, hvor vi skal være. Tak. Selv tak. Mikkel Lundby fra Ritzau, du fik lov at indlede. Du får også lov til at afslutte den her del. Værsgo, Mikkel. Kasper, bare et spørgsmål om russerne, som i deres 2 første kampe har grebet det lidt forskelligt an med en række udskiftninger i truppen, og også en lidt anden formation lignede det. Hvad forventer du, at de kommer til den her kamp med, også med tanke på, at uafgjort vil jo være et glimrende resultat for dem? Ja, det tror jeg også, jeg holder lidt for mig selv, men vi har en klar idé om, hvad der kommer. Men det er rigtigt, at det er et af de hold, som kan finde på at skifte meget, også i kampene, har kommet. Hvis du ser de sidste 15 kampe, så har de spillet mange forskellige systemer. Så det sagde jeg også, inden vi startede hjem, det er et af de hold, som sådan er sværest at være helt klar på system, hvem der spiller og sådan noget, fordi der bliver efter den første kamp, så ryger målmanden ud og kommer ny ind, og du ved, der bliver bare skiftet ud. Men vi har et godt billede af, hvad vi tror, der kommer. Og det tror jeg, jeg fortæller spillerne, før jeg fortæller jer. Tak. Tak til jer, og tak til Kasper Hjulmand. We'll be back in 2 minutes with our captain Simon Kjær and our goalkeeper Kasper Schmeichel. Thank you.